Hej og velkommen. Jeg hedder Thomsen. Og det her, det er Skramsom. Altså, mig og nogle venner, vi har lavet sådan en lille video, hvor jeg spiller Slenderman. Og så skal I prøve at se, hvor skram jeg bliver. Og jeg har aldrig prøvet det før. De har fundet han kommer! Nå, nu er det Thomsen, der ikke bliver skræmt. Nej, løb for helvede, din mongo! Så løb dog væk, mand! Ja, okay, så løb dog! Hvor må du ikke løb? Løb! Løb for helvede! Løb! Nej, det er for sent, så løb dog! Løb! Hvor blev han af? Jeg ved det ikke. Prøv at finde ham. Han forsvandt. Der! Nej, væk for helvede! Han kommer! Du løb væk! Jeg kan ikke se noget for helvede! Hvad? Jeg blev teleporteret herhen af spøgelser. I en arena. Jeg vil ud! Ups. Sådan. Løb! Irriterende, mand. Au! Ej, ikke den der igen. Sker der? Ha. Au! Ej! Ha! I kan ikke ramme mig. Au! Det kunne de så. Det virkede. Hvad skal det her gøre godt for? Hvad? Kommer fra? Au! Ej! Fuck! Det er irriterende, mand! I will get revenge. For hvad? Du vil få hævn fra hvad? Hvad har jeg gjort dig? Hvad har jeg gjort dig, mand? Siden du skal have revanche. Har jeg også skudt ildpil efter dig, eller hvad sker der? Yes. Kan du høre mig og sådan noget? What? Så skriver de bench til mig. Fuck, hvor irriterende, mand. Fuck you. Fuck, det er irriterende det her, mand. Hallo? Fuck you. Hallo? Hvad skal du have revanche for? Hvad har jeg gjort der? Pis, tag på. Hvor er det irriterende. Nej, så tæt på. I will... Fuck, hvor... De her spidser, de er kraftige med klamme, mand. Grønt uld! Hvad skete det nu til for? What? En gæst! What? You are a gay? Nej, hvordan ved du det der? Styr din kilder, okay, mand? Au! Irriterende! Nu. Hallo? Jeg vil bare spille Minecraft! Og så kommer du og får smadret det hele, mand. Okay. Det kan du selv være, mand. Fucking irriterende. Pøllehoved. Ja, jeg sagde pøllehoved. Hvor er den nu?
Døde den? Cool. Ja, jeg er fri. I'm your brother. Jeg har ikke nogen bror. Jeg har kun en lille søster. What? Hvor kommer alle de gas fra, mand? Til YouTube. Så vil jeg hellere til byen, mand. Mand, der er monster overalt. Cool, de forsvandt. Monsterne har gas ned. Hvad var det? What? Løb! For helvede. Hvad var det? Hvad? Cool. Hvor er det irriterende. Nu troede jeg det. Pis. Ja! Nej. Gør jeg så gør jeg sådan her. Ja, jeg er fri igen! Hvad? I'm your brother. Your dead brother. Jeg har ikke nogen bror. Det må jeg. Hallo, kom her! Jeg vil noget af mine. Eftersom det eneste, jeg har en hjerne. Fuck, det er irriterende, mand. Hold nu op! Ja, der hold! Ja, jeg er fri igen! Så skal jeg bare komme så langt væk som overhovedet muligt. Det troede jeg lige. Hvor irriterende. Der er jo ingen. Hvad sker der? Nu har jeg dem, mand. Fucking gay-spulser, mand. Gay ghostes! Au! Jeg er forgiftet. Hvad, så døde jeg? Grafikfejl. Au! Blev skudt. Au! Tak. Fuck, hvor lige. Ja! Haha, man! Kan jeg lære det? Jeg har undslappet det der. Hvor er det lige? Hvor er det pøllet, mand. Fuck, hvor er det nu. Jeg skal bare ikke finde mig nu. Hvad er det? En jordklump. Bang. Hvad sker der? Hvad med det? En flyvende bue og en mand. What? You brother. Get me out of here, man. Få mig ud herfra. Fucking bøsseru. Au! We are your brother or dead. Det er med mig. Det. Cool hul. What the fuck, man? Dø! Hjælp! Hello? Irriterende. Så skal der løb. Hvor er det irriterende, de
Spawner var fucking ringest. Hvad vil I mig? Mads, du tændte ikke lige? Thomas. Ikke noget, jeg står. Og Mads, så spawner de her op igen. Men, hvad? Au! Ah! What? Hvad vil I? Au! Ah! Løb! For helvede, Steve. Goddag. Hvad vil I? Lad være at skyde mig, seriøst. Lad være. Don't. Don't shoot me. Fuck assholes. En jerndør. Det er mig og Mads, dine rødder. Jeg har ikke nogen bror. Men vent. Du kan se, vi er lige her. Gå væk! Dø! Ej! Vi er spøgelser for helvede, din nar. Det har vi allerede konstateret en gang. 3 faktisk, men ja, okay. Hvad vil I? Ej, lad være at skyde mig! Seriøst, Bare lad lige være. sige hej.